Så kommer jeg til Bornholm. Jeg kan lige hjem foran havnen. Voldsomt flot er det. Jeg nåede at sejle fra Simmerse til over på den anden side af Sandringen, så havde jeg et fiskeri. Og efter tre små fisk, så blev jeg ikke spildt i omkring mig selv om navn. Jeg blæste for meget, hiver grædet op og sejler ind. Mens jeg stod og hiver grædet, så kom der lige pludselig et godt riv. Så kom den her, en rigtig flot 12,2, blev jeg beriget med. Lige nøjagtigt en meter lang, måske en centimeter eller to. Taget på en ismo, som vi kan se her, så har den næsten rettet krog og ring ud. En voldsomt flot fisk. Så er vi altså klar til Trolling Master 2014. Mangler vi bare lige min gas derovre.